Så der var endelig en. Ja, jeg bor jo så i min dejlige kolonihave, som virkelig har fået mig på rette vej. Vi er jo en del alkoholikere herude. Nogle værre end andre. Karl Klam. Og så er der psykoterapi Millie. Hun spiser mange svampe. Men sådan har jeg jo ikke noget med det at gøre. Jeg er jo slet ikke alkoholiker, faktisk. Nå, skål og skrive, hvad med det? Hvad med helvede er med det? Ah! Det var også vist en han. Så vil jeg gerne spille et bluesnummer for jer. Skal lige tænde nogle lys til stemningen. Yeah! Yeah, baby, yeah! Yeah! Jeg mistede jo min kone for nogle år siden. En lille møglud af Molly. Så må jeg godt smutte.